dag, den 26. december 1991, er der sket en kæmpe sensation i verdenshistorien. Den store østlige statsmagt, Sovjetunionen, er brudt sammen. Det store spørgsmål er, hvorfor og hvad skal der ske nu? Vi har i dag besøg af ekspert i østlig kultur, Borane Kardashian. Hej Borane Kardashian, og velkommen til nyhederne. Hej. Hvad vil du sige er den primære grund til Sovjetunionens sammenbrud? Altså, den helt afgørende begivenhed, det var Gorbachevs overtagelse af ledelsen i Sovjetunionen i 1985, hvor at, altså, Sovjetunionen havde tidligere været styret af oldinge, så det var lidt noget anderledes noget, og han ville gerne sørge for, at Sovjetunionen ligesom blev styret med åbenhed og omstrukturering og demokratisering. Men det resulterer så i, at han ikke helt havde kontrol over den her udvikling, så etpartisystemet det brød sammen, og derfor så blev Sovjetunionen presset til at acceptere Folkekongressen i 1989, hvilket var slut på deres monopol på magten. Og Gorbachev ønskede sådan et samarbejde med Vesten og forsøgte at stoppe deres kaprustning, sådan at USA ikke ligesom var det, altså ville overtage og være økonomisk overlegne og politisk overlegne. Men han opgav hurtigt at konkurrere med USA om indflydelse i den tredje verden. Og den her afspændingspolitik, den virkede så som et svaghedstegn fra de andre kommunistiske partier, som ligesom tabte modet. Så Sovjetunionen opgav ligesom magten her i efteråret 1989, under indtryk fra et massivt folkeligt pres, hvor Polen de ligesom blev mere solidarisk, og Ungarn fik et flerepartisystem. Og DDR åbnede så for regeringen den 9.10.1989 for fri passage, og så faldt Berlinmuren ellers. Så, og det symboliserede ligesom, altså Berlinmurens fald symboliserede ligesom sammenbruddet af det kommunistiske Østeuropa. Og Sovjetunionen, i Sovjetunionen, der blev Brezhnev-doktrinen erklæret for ophævet. Ja, og grundet den her sovjetiske svaghed, så var der mange sovjetiske folkeslag, som ligesom så muligheden for at opnå et øget selvstyre eller uafhængighed. Og det var blandt andet Estland og Letland og Litauen, som ligesom havde sådan, var rimelig tæt på den vestlige verden og ligesom hellere ville derover af. Og Moskva accepterede ikke den her uafhængighed, som de gerne ville have, men de hævdede ikke deres magt med militær magt. Og derfor så blev det altså anset, at Sovjetunionen var ved at gå i opløsning. Og så var der et statskup, som forsøgte at få Gorbachev afsat, men der mislykkedes den, og de demokratiske kræfter sejrede, og derfor så gav det her kupforsøg i stedet dødstød til Sovjetunionen, som så blev til en række suveræne stater, som for eksempel er Rusland og Ukraine, Hviderusland, Estland, Letland, Litauen osv. Можем ли мы получить быстрый комментарий Эмар Горбачев? Он может сказать вам, мой друг, но я выбрал, как было объявлено вчера, в отставку с поста президента СССР. К сожалению, это привело к СССР после 69 лет прекратили свое существование. После попытки государственного переворота его осенило, что Советский Союз был слаб, так что я решил ехать 25 декабря 1991 года в отставку с поста президента. Я искренне надеюсь, что решение будет иметь место исключительно мирное. Спасибо. Hvad er du gang i? Ja. Okay, men...